Jeg hedder Maria, og jeg bor i Sorø. Og altså noget af det, man tænker på, når man har boet mange år i København, som min mand og jeg havde med vores to børn, inden vi flyttede herned, det er jo, hvad den by, man flytter til, skal have at byde på. Og den har rigtig meget både kultur, natur og historie, og et aktivt foreningsliv, og det er nogle af de ting, vi sætter rigtig meget pris på. Altså naturen, den er 2 minutter væk. Vi har den i baghaven, den store Sorø Sø, og hvor vi har vores lille robåd, så man kan gå ned, når man har været på arbejde, så kan man gå ned til sin båd og rode på søen og så spise aftensmad, hvis det er det, man har lyst til. Og så i forhold til kultur, så er der jo hele det her meget fantastiske miljø omkring akademiet, hvor at alle de store har gået. Øgenslæger og Holberg, og man kan ligesom mærke dem, når man går rundt dernede. Og det er jo rigtig interessant for mig, som også er dansklærer og har en universitetsuddannelse i dansk, og beskæftiger mig meget med litteratur i det daglige.